Metodens forudsætninger. Fejl nummer 2. Givet en funktion. f af x er lig med x i anden plus 2x minus 1 divideret med x i fjerde plus x i anden, hvor x skal være større end 0. Vi definerer nu den afledte funktion som fm af x. Fm af x er lig d dx af f af x. Vi gætter på et nulpunkt. x0 er lig med 1. Vi definerer iterationsfunktionen som g af x er lig med x minus f af x divideret med fm af x. Vi udregner nulpunkter. x1 er lig med g af x0 er lig med 2. x2 er lig med g af x1 er lig med 3,06. x3 er lig med g af x2 er lig med 4,5. Og x4 er lig med g af x3 er lig med 6,62. Vi tegner grafen for funktionen, og vi ser, at grafen er asymptote med x-aksen, hvilket vil sige, at 10 sket på 0 punkter vil stige konstant ved en startværdi på over 1.